Velkommen til den video om hvordan jeg retter eller annullerer en faktura i Microsoft Dynamics C5 2014. Formålet med den video er at vise hvordan jeg kan ændre eller annullere en ikke bogført faktura, annullere en bogført faktura, ændre en bogført faktura og til sidst se resultatet direkte på kunden. Tag udgangspunkt i Microsoft Dynamics C5 2014's webinterface, og alle åbne salgsfakturer ligger i menuen til venstre. Her har jeg to ikke bogførte salgsfakturer liggende til Raoul Møbler. Jeg åbner den. Se, han har bestilt 10 forhjul. Uheldigvis har han ombestemt sig, og derfor ønsker han at annullere. Går vi op og sletter den. Fordi det er en ikke bogført faktura, betyder det, at man bare kan slette den uden konsekvenser for systemet. Næste faktura har han bestilt en cykel. Der ønsker han i stedet at få en turcykel. Vi ændrer den. Den siger beholdningsadvarsel. Det svarer vi ja til. 10 turcykler. Den kan vi så bogføre. Nu siger den, at fakturaen er blevet bogført og flyttet til listen bogført fakturer. Vil du åbne den bogførte faktura? Ja tak. Herfra kan jeg skrive den ud. – 10 stykker turcykler. Lukker den igen. Og lukker her. Nu er der bare sket det, at kunden har ombestemt sig. Og nu går vi så til salgsfakturer. Så går vi ned i bunden. Så vi kan finde Raoul Møbler. Den ligger her. Så går vi ind og annullerer den tidligere bogførte faktura. Den siger, at den bogførte faktura annulleres, og en salgskreditnota oprettes og bogføres, hvorefter der sker en tilbageførsel. Det svarer vi ja til. Der bliver oprettet en kreditnota. Vil du åbne den? Ja tak. Udskrive. Og nu kan vi se, hvordan vi har en salgskreditnota på 10 turcykler. Vi kan også se, at på kreditnotaen er der en henvisning til fakturanummeret. Går vi tilbage på kunden og ser Raoul Møbler. Nede i bunden. Der kan vi så se, at der ligger en faktura og en kreditnota. Hvis vi ønsker at ændre en bogført faktura, nu kan vi lige prøve at oprette en. Raoul Møbler. Tager en cykel igen. Sådan. Turcykel. Bogfør den. Den her gang svarer vi nej. Nu har vi bogført fakturaen. Nu ønsker kunden at ændre sin bogførte faktura. Der går vi på bogførte fakturer. Ned i bunden. Finder vores turcykel. Den ligger her. Går ind og siger ret. Det som så sker nu, det er, at nu vil den tilbageføre den oprindelige faktura med en kreditnota. Og så opretter den en ny version af salgsfakturen. Det svarer vi ja til. Nu kommer vi herind, og så kan vi så rette den til en cykel. Og bogføre. Så nu har vi en cykel i stedet for turcyklen. Går vi tilbage på kunden og ser Raoul Møbler.
til bunden. Så kan vi se, hvordan der var en faktura her, og en kreditnota, og en ny faktura. For lige at opsummere. Vi var inde og ændre eller annullerede en ikke bogført faktura. Vi annullerede en bogført faktura, og vi ændrede en bogført faktura. Og til sidst var vi inde og kigge på resultatet på kunden. Tak for nu.